Nu skal vi lave pikbar på ben. Og det er jo... Pikvarens ben. Okay. Og så kører vi simpelthen... Så vi skal ikke fileteres denne gang? Den skal ikke fileteres, nej. Den skal skæres ud, sådan så den beholder sine ben på sig. Men dog ikke sit hoved? Nej, hovedet er ikke så velkommen til det her. Men du skal stadig ned på ryggen? Ja. Du skal jo bare igennem benene? Skal jeg igennem benene? Kan man godt gøre det derhjemme, eller skal man have sin fiskehandler til det? Ja, altså, hvis man har kræfter nok, så skal man gøre det derhjemme, og hvis man har skarp kniv nok, så er det fint. Men så skal man nok få sin fiskehandler til. Det vil jeg nok anbefale. Hvad er ideen med det? Er det fordi... Ideen med det her, det er, at hvis man tilbereder sine ting på ben, det er ikke kun fisk, det er også kød. Så beholder man saften og kraften langt mere, end hvis man fileterer det. Så har det med at forsvinde, i stedet for at blive tilbage. Det kræver også en mere nænsom og tålmodig tilberedning. Det kræver, at man gør sig umage. Og det gør jo ikke noget. Nu har jeg sat en gryde over der. Og den gryde skal vi pochere pikvaren. Det ligner mælk. Det er det også. Det er simpelthen ganske almindelig dansk økologisk sødmælk. Dansk økologisk sødmælk, ja. Hvorfor mælk? Fordi man vil gerne beholde den smukke, gyldne farve, kridhvide farve, som pikvaren nu engang bibringer os, når jeg har fjernet alt det blod her. Og mens jeg står og tilbereder den her, kan du tage det andet stykke pikvar her ud i det bagerste køkken og lige rense for blod her, så der ikke er noget blod tilbage. Og klip den her også, ikke? Du får saksen med. Det må du gerne. Så kommer du ingen vej. Nu står mælken her stille og roligt og koger op. Og når den er kogt op, så skal den have noget citron. Og noget salt, som kommer ind nu her. Og der skal meget mere salt i, end man overhovedet drømmer om. Fisken får også noget salt. Sådan. I mellemtiden så skal den her ret serveres med spidskål, som er dampet mør i smør og citron. Og det er lige ud af den anden vej. Det er spidskål her. Befriet for stokken. Og det kan man så også lave med hvidkål eller med savoykål. Men spidskål er nu engang det skæggeste. Det er sådan en dejlig hasselnødagtig smag. Det er salt. Et revet muskat. Og masser af smør. Masser af smør. Sådan. Og hvorfor bruger vi ikke klaret godt denne gang? Fordi vi skal have det hele med her. Og citronsaft. Sådan. Låg på. Og så er mælken ved at koge op, som I kan se her. Ned med fisken. Og skal den stå der stille og roligt og pushe. Er det ren mælk, det der? Det er ren mælk, det der, ja. Nu er det ren mælk med citronsaft? Ja, værsgo. Er der nogen bestemt forklaring på, hvorfor først kommer citronsaften lige nu? Ja, så skiller den. Hvis ikke mælken koger, så skiller den, når der kommer citronsaft. Ja. Så. Og så tager vi en lille låg. Værsgo.
Der står den der putter sig et øjeblik. Den her, den er halv spidskål her, står her og hygger sig. Og det skal ikke have ret meget, det her spidskål her. Hvorfor er det ikke skåret ud? Jeg elsker, når det er sådan store brede flager, der var sådan det bølge og det skulle på og sådan noget. Det kan jeg godt lide. Så tager vi lige ned, så får vi et nyt spækbræt bagefter. Og i mellemtiden, så kan vi plukke den. Der står langt mye stykker, ja. Danske skov. Ja, godt. Men over, du kunne plukke ordentligt røv og fylde din her. Mens du står og fisser huslag. Ja, men ikke med stilk og sådan noget. Pluk det pænt, ikke? Her er den til langt, du kan komme derop på. Og så har Søren jo altså været dygtig at gøre den her meget fint, ikke? Det venter vi med til næste ret. Tak for chef. Ja. Se, hvor den står her og mumser. Hvor lang tid skal den have? Den skal have en 10-12 minutter. Det er det, der er det vigtige, når man laver mad, det er at koordinere tingene. Det er, at tingene er færdige samtidig. Det har altid været godt. Så det er ikke en god idé at stege sin bøf og sige, hvordan er det nu lige, man laver bernæs? Ja, hvordan er det nu, jeg skal lige lave den her salat, ikke? Ja, man kan jo godt gøre det, men... Også noget, der skal koge nogle kartofler. Ja, ja. Jeg bliver bare ved, til nogen skruer stop. Du bliver bare ved. Det er dejligt. Og her kan jeg ikke få nok af det grønne, jo. Det er jo sindssygt, hvad du sagde lige før. Ja. Jeg synes også, når man har gjort sig denne lejlighed at lave en papillon til tilberedning, så har man skabt så meget velduft, som der nu kan skabes i den. Ja, der er ingen grund til at... Så er det måske overkill og smide krydderurter efter det. Enig. Så med den ikke mere, den der. Så må vi lige slå for den et øjeblik. Du skal ikke gå over. Få lige lov til at stå der et øjeblik. Og hvis man ikke har en kongelig porcelæns dækket tallerken, ja. Kan man så bruge det mindre låg? Ja, det kan man godt, men altså helst ikke, vel? Nej, det skal helst være... Det er til at holde stik. Det skal helst være guldkant på. Ja, ja, ja. Så skulle være noget klasse over det. Ja, ja. Nu skal vi holde tingene igen, tror jeg. Ja. Tik-tok, tik-tok. Ja. Tiden går. Ja. Prøv se, hvor smukt det ser ud. Det er da ved at være færdigt, ikke? Prøv se, hvor smukt det ser ud. Ja. Er det ikke fantastisk? Det er et skønt syn. Hvad? Ja. Det smager endnu bedre, end det ser ud. Jeg får lyst til at få grej ind i det. Ja, det kan du også gøre. Eller gedeost. Eller gedeost. Ja. Det er skulper, ikke? Smukt. Sådan et ung pigebryst i løbetid. Det er fantastisk. Som bøgeløv i sommerhjel. Så tager vi den der ud til væk her.
Hør, hvordan den sådan ligger og taler til os. Er det ikke smukt? Hvad siger den? Den siger, tag mig om 3 minutter. Eller mist mig for evigt. Ja, det er det. Quelle couleur? Quelle aisance. Den mælk, som man så har pocheret sin fisk i, kan man bruge den til noget bagefter? Ja, men det kan man sagtens. Man kan jævne den. Man kan bruge den som en sovs. Ja, det kan man sagtens. Ikke noget problem med det. Altså, generelt er der ikke ret mange ting, der bliver smidt ud, når man står der med. Det er der ikke. Og slet ikke sådan nogle dyre råvarer som det her. Men så er lidt i tvivl om fisken er færdig, så kan man lige køre ind der, og den er ikke færdig. Den er for gummiagtig nu inde ved benet, ikke? Det tager længere tid at pochere den, når der er ben på? Langt mere. Det er jo også det, der er det skønne, fordi saften bliver beholdt i den, ikke? Stadigvæk, selvom du har taget låget af og følger med i den, så får den jævn tilberedning. Så får den tilberedning både for neden og for oven, ikke? Ja. Men nu kan jeg se nogen mere værter. Nu begynder jeg at se her. Eller jeg kan se her. Nu begynder benet at trække sig her. Kan I se det? Lige sådan svagt. Benet begynder at trække sig. Så lige tager den lidt op, så du kan se. Der. Det er tegn på, den er ved at være der. Og igen, så skal den jo altså trække færdig fra her fra komfuret, og så op på fadet og hen til gæsten. Og det kan være, der sidder nogle gæster, eller man selv sidder og fordybet i en eller anden samtale, eller kun venter på en ting, det er at få noget at spise. Vil du fjerne skindet, inden ja, du serverer? Nej, jeg gør lige her. Ja. Og så fjerner jeg skindet bagefter. Nu har jeg sådan en pincet, det kan man selvfølgelig gøre med en ske, det her, ikke? Men man kan bruge sin kokkefinger, som er immun overfor. Ja, et eller andet sted er vi jo nok. Sådan der. Jeg skal nok fjerne den sidste tut, det er bare roligt. Jeg kan ikke holde den ud. Bare nej, det kan jeg heller ikke. Men ser du, jeg er vant til at kunne gøre det sidste øjeblik. Sådan der. Det her, det hedder pigvej i det grønne, ikke?